Hvad så allesammen? Velkommen til Krause til FIFA, og velkommen til den allerførste FIFA 18 video på min kanal. Det er altså ikke bare en random demo video, som jeg lavede i sidste uge. Det her, det er altså the real deal. Det er det rigtige FIFA 18 spil. Til jer, der undrer jeg over, hvorfor jeg har det nu, så det er fordi, jeg faktisk har en Xbox, hvor jeg har EA Access på. Og hvis man har EA Access, så kan man faktisk spille spillet mere end en uge, før det udkommer. Så derfor, jeg har allerede fået spillet nu her i dag, og derfor så er jeg faktisk mega hype på, at vi skal ind og spille det. Det der er ved det, det er, at jeg kan spille det i 10 timer, og så kan jeg selvfølgelig ikke spille mere. Så kommer jeg til at skulle vende på, at det udkommer rigtigt ligesom alle jer andre. Derfor tænkte jeg, jamen hvad kan man så bruge de 10 timer på? Man kan jo lave rejsen, som I kan se på titlen. Også man, altså jeg kan jo måske på de 10 timer nå at gennemføre rejsen, og hvis ikke, så spiller jeg selvfølgelig bare resten af rejsen på PlayStation 4, når spillet udkommer til den platform. Så vi er altså inde på det her. FIFA 17. FIFA 18 hedder det så nu. Det skal jeg lige vende mig til at sige. FIFA 18. FIFA 18. Rejsen, jeg har headsetet på, så jeg kan høre selvfølgelig, hvad der bliver sagt og så videre også. Og der skulle også meget gerne være lyd på for jer, der ser videoen her. Vi kan se, okay, jeg kan så, importere hans statistik fra FIFA 17 af, eller jeg kan starte på en frisk. Vælg et nyt hold og spring direkte ind i rejsen med Alex, med standardoplysninger og færdigheder. Eller starte med Alex oplysninger og statistikker for FIFA 17 rejsen. Okay, det er fordi, jeg har spillet en lille smule rejsen på FIFA 17. Jeg ved egentlig ikke, hvad vi gør her. Jeg tror sådan set bare, vi starter den helt fra ny her, fordi så sørger jeg også bare for at gøre det, når jeg kommer over på PlayStation. Så tager jeg også bare et helt nyt spil, så jeg ikke kommer til at lave et eller andet forvirrende der. Så vi vælger altså et hold. Jeg vælger naturligvis Chelsea. Og hvilken position vi tager angriber, det er det, jeg har valgt ham til sidste år også. Okay, lad os hop ind i det. Previously on the journey. Come on, Alex! Go on, Alex, take him on. Oh, what was that? Stay on your feet, Alex! Terrible! You're serious about going pro, you're gonna have to make football your life. 4 years in the academy and it all comes down to an exit trial. There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it. Just don't get too Wait, Dad. Bye, son. 2-1, do not go. Obviously, I should be starting. Yeah, man. If we want to lose. Harry, how does it feel to have signed? It's a special day for me. Another striker. We think it's time you went now on loan. That you, Williams? Well, I haven't seen you since you bombed out the Premier League. Oi, Dino! Found this sorry excuse for a footballer loitering out in our hallways. Alexander, welcome. Sometimes you just need to learn how to let things go. Hey, big star, Gareth Walker! You two got all buddy-buddy down in the Championship, did ya? There he is! Only 17 and already achieved what most players never will! Cup final next week. I'm ready! Come on! Tell you what, next time I see you, he'll be out there. Dad, what are you doing here? Just want to show me face. You look good, son. Strong. Mom has my new number. Exactly how I plan to spend the last day of my holiday. Mate, couldn't come all the way to Rio and not experience some real life. This is what it is. Streets like this, that's where Pelé learned to play. Ronaldinho, Roberto Carlos, Neymar. Yeah, here we go. It's the same all over the world, mate. Different streets, same dreams. Steady Eddie, nothing rattles you, does it? Roberto Carlos, legend. Well, maybe I'll play for Real one day. Oh yeah, right. And you'll never take a free kick like me. Alexander, Alexander, vem jogar com a gente. Premier League, Premier League. What's he saying? Is there anyone who doesn't know who you are? Danny Williams, big championship star. Renan, Renan, fala pra ele jogar com a gente.
He wanted to play. He's not on my team. And he's on my team. All right, fair enough. Time for the Williams to take you kids to school. We're going fast. Okay, du, vi skal rent faktisk spille FIFA Street. Jeg ved ikke, hvor meget Street der sådan er over, der vi kan lave alle mulige skills, men dum, det er fedt alligevel. Okay, let's go, let's go. Okay, slap af, de her børn er bare sådan vildt syge, slap af. Okay, kom så. Og jeg styrer begge to selvfølgelig. Kan man lave alle mulige skills? Okay, det er ikke sådan helt FIFA Street med alle mulige syge skills og sådan noget der. Men stadigvæk. Okay, jeg skulle bare lige prøve. Fint nok. Okay, let's go. Vi har 2,5 minutter. Hvad sker der for de børn her? Hvor vildt er de lige? Okay, det er egentlig sjovt, at man kan styre sådan en lille kit her. Skal vi se, hvad han kan? Whoopsie! Oh, han kan lave skills, så er det muligt. Let's go. Og vi har den. Ui, kom igen. Nej! Og vi har den stadigvæk. Okay, fint. Williams, lad os se, hvad han kan. Losser til den. Bliver reddet igen af keeperen. Kom så, lille kid. Lad os se, hvad han kan. Nej! Hvorfor sætter vi den bare lige på? Come on. Og de løber ind i hinanden. Tak. Tak for det. Ja, det gik. Okay, jeg troede lige, vi brændte der. Alexander with the goal. Ja, jeg chipper det hele. Chipper det hele. Det er jo FIFA Street. På en måde, kan man godt sige. Ja, det kan man ikke rigtig sige. Så hvis jeg snyder fra, vi sådan en lille kid på mål. Okay, han brænder sig alligevel. Gør det jo lige meget. Whoopsie. Lad os se på den her. Bare lige fordi det er FIFA Street. Ja, fanden ikke. What? Nej, det må et lille barn ikke gøre det der. Godt taget han der. Lad os lige flække ham. Nej, det kan man ikke. Man kan ikke lave glidende. Sådan der. Vores bold. Finurlige afleveringer. Whoopsie. Det var måske ikke lige der, den skulle være. Det er sådan, at man ikke bare kan sådan glide ned i en vanvittig tackling. Jeg tror nok også, det ville være voldsomt nok, hvis man lige kunne gøre det på børnene her. okay så. Alexander, så skal han være der. Nej, hvad er det for en afslutning? Vi har den igen. Hunter, løb. Han kan også bare lade være. Så scorer de. Lige over. Dum. Okay. Whoopsie. Come on. Det går lavet der. Ned med ham. Ej, så går den igennem. 1-1 nu. Kom on, Hunter. Ja da. Nej, hvad? Gik det igen? Lol, den gik igen. Rip. Der har vi den. Alex Hunter. Gør det til 2-1. Let's go. Nemt. Williams. With the strength. Alex Hunter, langskuddet. Rammer overlæggeren. 5 sekunder tilbage. Vi skal lige holde en sidste sekund, boys. Ja, det gør vi også. Og kan vi lige få et sidste mål her? Alex Hunter! Hat-trick kongen. Og vi vinder 3-1. Nej, okay. Står tiden er udløbet. What? Sådan der. De nåede lige at få et mål med åbenbart, så vi vandt kun 3-2. Hvad stadig? I'll take it. Thank you very much, sir. Well played. Thank you. Good effort. Good game, mate. Thank you. Such a pleasure. Thank you very much. That's very nice. Cheers. Thank you. Good game. Thank you. Outclassed him, mate. That Hernan kid had some mad skills, though. Yeah, but could he do it on a cold, rainy night in Stoke? Come on. Better be getting back to the hotel. Early flight home tomorrow? Oh yeah, wouldn't want to be late for first day of pre-season, would we? Okay. Det er det samme, vi så sidste år. Alex's personlighed ændrer sig. We know that. Hissy, kølig balanceret. Yes, sir. Jeg er med på det. Så skal vi vælge? Skal vi vælge noget? Kølig. Okay, sådan der. Nu kommer det. Jeg er spændt på at komme i gang. Du trænger til det. Det bliver en sæson, vi aldrig glemmer. Jeg kan slet ikke glemme at komme i gang. Lad os bare sige det. Spar ham neutralt. You always were a glutton for punishment.
Okay, så vi har igen, vi har det sociale her, man kan se, han nævnte dig et opslag, alt muligt med 600. Jeg kan huske, da dig og Gary spillede på vejen, da I var små, hashtag minder og alt det her. Michael Taylor, vores agent selvfølgelig, Danny Williams, Owen Gibson, alle dem der, yes sir. Okay. Ikke dårligt, ikke dårligt. Lad os bare fortsætte. Okay, nu kan man faktisk, wow, låse op for genstande ved at opnå fremskridt af forskellige milepæle inden for følger og indtjening. For flere følger falder så hurtigere, you know, hos manageren, så ved vi selvfølgelig godt, det var det samme sidste år, men man kan åbenbart, altså, lave ham sådan, man kan sådan customize sådan noget. Okay, ja, jeg bruger så her tilpasning nyt. Klædeskab, udseende, spildragt, så vil jeg vælge, hvordan han ser ud her. Det skal være en stram trøje, holds, pasform, normal. Taljen, okay, ja, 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 jamen lad os da, jeg vil i hvert fald gerne have en, hvad hedder det, langarmt på, eller hvad er virkelig det? Nej, det tror jeg ikke engang, hvad med den her, stoppet ned i, nej, det gider jeg egentlig heller ikke. Støvlerne, den kan man låse op for, spil to kampe, spil tre kampe, noget indtjening og så videre, hvor fedt. Opnå maksimalt kølig personlighed, okay, det er faktisk vildt nok, det er faktisk meget nice. Cirkellængde, gider ikke kigge på ankeltapen. Lad os tage noget, sort ankeltape på foretrukne ben. Lad os, se, det er vildt. Der tager jeg venstrebenet, fordi jeg selv er venstreben i virkeligheden også. Den kan jeg faktisk godt lide. Det er faktisk okay. Rimelig decent ting i her, og noget, man kan få sådan noget tape her på os, ligesom Jamie Vardy. Det gider jeg ikke rigtig godt. Vi kan få handsker på alt muligt. Dumme, det er fedt. Okay. Okay, I like it. Lad os se, hvad der ellers er her. Udseende. Vi kan ændre lidt på, man kan få give ham haircut til alt muligt. Okay, man kan lave en ordentlig Pogba. Og sådan noget der. Okay. Nå, 525.000 følgere, så kan man få den der dum. Nå, vi holder os til den her ganske almindelige hairstyle. Den her. Vi kan få tattoo. Kan man få tatovering på? What? Rotere spiller. Dum. What? Okay, EA. Slap af. You've done well. Lad os. Jeg ved ikke, om vi vil have noget på her, men vi kan fyre et eller andet på venstre arm måske. Vi kan lige over til den venstre arm. Den er herover. Det ser faktisk nice ud. Det ser faktisk vildt nice ud. Hvad med den her? Lad os gå med den. Og hvad der? Jeg står her en eller anden ting opvart. Skal lige rulle ned for at se, den der var den. Den der. Ja, lad os holde os til den her. Og så klædeskabet sidst. Hvordan ser hans tøj ud? Holy shit, mand. Det vidste jeg godt nok ikke, alle de her ting her. Okay. Jeg ved ikke, altså, så exciting er det heller ikke. Jeg synes bare, det er vildt nok, de har gjort noget ud af det. Fair play til EA. Så hvad gør vi? Hvad tager vi? Jeg vil selvfølgelig ikke sidde og bruge alt for meget tid på det her, så lad os lige tage den der, så man kan tage et eller andet udenpå her. Lad os bare tage den her, den er meget cool. Hættetrøjen. Den er også meget fed faktisk. Og bukserne, de er allerede fede nok i forvejen. Skoene. Lad os holde os til dem her. Lad os gøre det, okay. Ja, meget lækkert. Og så kan vi se vores mål selvfølgelig. Vindst sæsonopstartsturnering, ram mål mindst 10 gange på sæsonopstartsturen. Og få en kampvurdering over 8,0 i træningskampen, 11 mands. Okay. Yes sir, modtaget. Alright, listen up. You've all had your month on the beach. Now it's time to get back to work. We got this tour of the US coming up against some top quality opposition in the International Club Cup. So I don't want to see anyone phoning it in out there today. Gaffer's made it clear to me that no one's guaranteed a place on this team. It's a new season. So if you want to play, you need to perform every time you step onto that pitch, starting right now. If we're going to stand any chance of retaining this title, we need to hit peak fitness levels for the start of the new season. Understand? Hunter, a word. Here you're off sunning yourself in Rio over the summer. Hope you took my advice, kept sharp, not too many trips to the buffet, or we're going to have to remind you how to play this game. Come on, Svam. Please, you can Svam. Yes, nej hvad? I løbet af rejsen skal Alex træffe flere vigtige beslutninger. Nogle af dine valg kommer til at afgøre visse karakterers fremtid. Okay, nøglebeslutninger kan ikke ændre, så overvej dem grundigt. Okay,
brug for lige at røre en bold. Jeg er klar. Jeg har brug for en opfrisker. Nej, ved du hvad? Lad os hoppe ind i det. Født klar. Jeg er født klar. Okay, let's go. Turné i USA. Den her startups turnering, som der egentlig også var. Hvad hedder det? Som altså, der også var i starten af sidste års rejsen, hvor man lige var. Jeg tror også, det var i USA, man var sidste år lige at spille nogle træningskampe inden. Ikke dårligt. Spiller den rigtig godt rundt her. Fabregas. Hunter, jeg har lige brug for, at du kommer i lidt bedre løb. Kan vi finde ham inde på midten der til gengæld? Det kan vi faktisk godt. Lægger den videre til Fabregas. Fabregas gør det til 1-0, og vi får en assist. Let's go. Lækkert spillet af Alexander Fabregas. Det der, det er bare godt sparket ind. Caballero kan ikke nå ned til den. 1-0. Sådan der. Fint spillet, Hunter. Lægger den lige af her til Hazard. William. Hård overlevering ind til Hunter. Skyd på mål. Og det er godt taklet, det der Fabregas. Alex Hunter. Skal vi lige prøve at affyre kanonen? Vi får en hjørnspark. Ja, okay. Ind til Hunter. Hunter igen her. Finder Kante. Det er faktisk rigtig godt spillet. Kante med bolden her. Jeg kan lige finde Hunter. Hvor er Hunter? Hunter. Afslut. Nej. Og igen, vi får. Nej. Brænder. Så tæt på, vi gør det til 2-0 ellers. Goddammit. Og vi fortsætter simpelthen. Okay, vi skal spille hele kampen. Færdig. Sådan der. Alex Hunter. Lad os se, hvad han kan. Au. I hvert fald bliver taklet. Fint spillet til gengæld. Alex Hunter. Finder William igen. Det er rigtig godt spillet. Hunter. Skal han score? Det gør han. Alex Hunter gør det til 2-0. Let's go. Og vi kommer på måletavn og får 9,4 rating. Det er også rigtig lækkert spillet. Lille fin 1-2. Ligger den. Og det der, den sidder bare stensikkert. Får de så lidt mål der? Nej, det gør de ikke engang. Godt taget. Akutua. Godt hættet væk. Det er godt sagt, det der, Alex Hunter. Ligger den af der. Frem til William. What a pass alligevel. William skal selvfølgelig bare lost den her ind. Og det gør han. 3-0 til os. Og Alex Hunter får nu 2 assist og et enkelt mål også. Den aflevering der, den sidder altså bare lige, hvor den skal. Og det der, det er bare køle afsluttet. Kan vi lige lave en sidste chance måske, Alexander her. Vi lige prøve at se hans langskud. Lad os bare lige prøve det med en gang. Okay. Bliver flot af der. 3-0 vinder vi træningskampen her. Forsøg aldrig at være bolden frem for missen til min modstander. Ellers så var faktisk resten af det meget positivt. 1 mål og 2 assist. Rimelig fornuftigt spillet. Suddenly, Martinique feels like a very, very long time ago. I really missed your positivity, Lily. You just don't realize what you have until it's gone, n'est-ce pas? So, where are we going for lunch? Oh, I'm gonna have to get out of this, boys. Ah, yes, Philip. Media day for the Premier League's new darling, see? See? Toto, look, it's Alexander. Please, Mr. Hunter, please. Can I have your autograph? Boy, leave it out, right? Just don't let it go to your head, Alex. This team is not about you. It's about us. It's about right, jeg tænker faktisk, at det var det for det her nu, for jeg kan se, at jeg er optaget rimelig, hvad der passer rimelig godt til de der små 20 minutter der. Det er ikke sikkert, at jeg går langt over, eller overhovedet ikke er i nærheden af 20 minutter, men det er bare, hvad jeg har vurderet nu, hvor jeg lige kigger ned på, hvor lang tid jeg har optaget i. Og ja, jeg vil faktisk sige, rimelig fornuftig start. Jeg er faktisk, jeg er fan af den til videre. Jeg er rimelig bit af historien i hvert fald. Der er selvfølgelig ikke sket så meget endnu, men jeg er spændt, virkelig spændt på at komme i gang. Så ja, i hvert fald, episode 2 af rejsen er allerede ude i morgen. Jeg kommer til at køre rejsen helt hver dag indtil, hvad hedder det, at det rigtige FIFA 18 spil udkommer. Så I kan forvente en episode af rejsen hver dag fra nu af, og i hvert fald godt den næste uge frem. Så ja, udover det, så er der ikke andet at sige en tusind tak, fordi at I som er alle sammen, hvis I nød videoen, så kan I selvfølgelig ikke smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.